Counter-Strike. Hallo YouTube, jeg sidder og snakker med Shining Amy, eller også kendt som Psycho. Hallo. Jeg sidder lige herinde på Demon Soldier server, Counter-Strike. Ja, min mor skulle jo sutte lidt til, så ja. What? Den er sgu da ikke op. Jo, jeg sidder sgu og spiller på den, du. Ja, jeg fandt den også. Fail. Fail. Ja, mega. Oh shit. You never get me. Ta. Got him. Kom igen. Oh yeah. Hvad timer er du på? Jeg er på T. På Ghost of John er CT. No, dude, you cannot do that to me. Tuber mod Goddammit. tuber. Nå, det var lidt træls det der. Nej, fail. Goddammit. Sensitivity den er alt for høj. Det er træls. En AP op på TT. Nå, men Ja. hvis I har lyst, Ja. så Dude. kan I, Ja, det er YouTube, hvis I har lyst, så kan I jo, Sgu kraftigt. hvis I kan finde, det er en højhus med demoservice på, hvis I kan finde den, så vil det bare være skønt. Så ja, det var alt herfra. Lol, Se. så var det godt.